Nå, venner. Ej, hold op, mand. Hvor er der bare blevet rodet her. Er det jer, der har rodet alt det her? Nej. Har I så ikke rodet op efter aftensmaden? Nej. Altså, jeg skal til afsted nu. Nu skal jeg lige ud og spise, så... altså, jeg regner med, at der er fuldstændig ryddet op her, når jeg kommer tilbage igen. Ellers så bliver jeg altså lidt sur. Det gør jeg. Okay, I to? Okay? Super godt. Okay, have en god aften. Ikke også? I skal huske at rydde op. Og så bliver vi uvenner. Okay? Ja. Ja. Okay, hej. Hej. Så jeg gider i hvert fald ikke at rydde op. Men jeg er ikke så god til det. Bare ud på rydde op. Præcis. Er det så bare mig, der er den eneste? Det var da rent ryderi. Hvordan kan jeg trille? Så kan jeg bare trille alt væk. Så skal jeg ikke rydde op mere. Ej, hvor smart. Okay, nu må jeg lige trille helt væk. Det er bare rent trylleri. Jeg kan bare trille helt væk. Ej, hvor det her godt. Ja, nu bliver det her godt. Ej, okay, jeg synes, de triller her væk. Ej, okay, jeg synes, de triller her væk. Så ej, se, alt er blevet rodet op på hele bordet. Ej, sådan kunne jeg også godt gøre i fremtiden. Virkelig. Og nu skal du komme. Kom nu frem. Så, nu er jeg færdig med at rydde op, August. Ej, Isabella, har du ryddet op? Ej, hvor fedt. Er jeg bare god? Ja. Ja. Ej, jeg er blevet færdig med at rydde op. Ej, hvor er det flot. Ej, Jeg er blevet færdig med at rydde op. Ej, Isabella, hun hjælper slet ikke. Nej, det ved jeg godt. Flot, August. Så kan du tage så. Yes. Det var nok mega sejt. Flot, August. Isabella, hun gik bare hen og så iPad. Ja, sådan er det. Ikke? Okay, det er godt, at August har været sindssygt god til at rydde op. Ja. Nå, super. Skal vi så hygge os med et eller andet? Ja. Ej, jeg er stolt af jer. Ja, jeg synes, det er blevet rigtig, rigtig godt. Helt vildt flot. Dejligt, at jeg kan sætte jer på sådan en opgave. Og husk at like og subscribe.